elefant i karusellen til Amalie Sofia. Amalie Sofia, de sidder helt øverst og på første sal. Amalie! Sofia! Hej, hej! Så smuk en karusel. Den har vi let efter, fordi pigerne rigtig gerne vil prøve den, og nu fandt vi den. Den er fin. Nu skal jeg se, om jeg kan fange dem op på første salen. Så er det på to heste. Hej, hej! Ej, hvad er den fin. Så charmerende her i Strasbourg. Skal jeg lige finde Thomas. Han er der, Thomas. Så. Skal jeg lige se, hvad jeg finder med Sofia. Hej, hej!